Uge 3, vi er gruppe E, og vi vil snakke om symmetritilpassede lineare kombinationer. Og vi har brugt Cephas noter som læsestof, og de her symmetritilpassede lineare kombinationer, de er meget vigtige, fordi de gør matematikken en del nemmere i forhold til vores orbital og molekyler. Ja, og det vi egentlig er interesseret i nu, det er at bestemme nogle af de baser, som vi har til vores tre irreducible repræsentationer. Det gør vi med et udtryk her, som jeg har skrevet op. Et udtryk, som afhænger af, hvad for en irreducibel repræsentation vi kigger på, og så også, hvad for en orbital, som vi kigger på. Det vil altså sige, at vi får tre lineare kombinationer, tre baser, ud til hver irreducibel repræsentation. Og der er måske nogle af dem, der vil være udartet. Det må vi se på bagefter. Så ja, jeg vil egentlig bare bruge det her udtryk til at regne det ud for A1, og så vil jeg skrive dem op nu. Vi har lavet symmetritilpassede lineare kombinationer for vores ammoniakmolekyl, og den er i C3b-punktgruppen, og vi har så tre forskellige klasser. Vi har indtegnet C3-akser og vores spejlplaner derovre, hvor vi kan se, at vi har både molekylet, og så har vi her tegnet orbitalerne op, hvor der er tre s-orbitaler for hver hydrogen, eller nej, ikke for hver, der er en for hver hydrogen. Og så herover har vi vores labels, molekyllabels, hvor at E det så er en udartet tilsæt. Ja, og hvis det er, at vi bruger den her ligning, så er det super smart, at vi har skrevet den her tabel op, fordi det svarer egentlig bare til, at vi siger, jamen den her celle her ganget med den her celle her, fordi vi har valgt A1 og SA, så siger vi 1 gange SA, 1 gange SC, så videre hele vejen over. Vi vil så få tre forskellige lineare kombinationer, og nu vil jeg regne dem ud, og så vil jeg se, om der er nogen af dem, der er udartet. Ja, og her så har jeg så skrevet op, hvad det er, vi får ud fra den her ligning, når det er, at vi bruger den for A1. Og vi kan faktisk se, at vi får tre identiske, tre udartede baser. Så ja, kort sagt, basisen for A1, jamen det er altså en tredjedel SA plus SB plus SC. Man kunne egentlig også bare kun sige det her inderste udtryk. Hvis man vil have den normeret, så tager man bare kvadratroden tretal hernede. Så gør vi det samme for den næste symmetriske irreducible repræsentation. Og der kan vi så se, at vi kan faktisk meget nemt se, at på den her halvdel er der et tal, og her er der minus 1. Og vi har både A, B og C i den her halvdel, og A, B og C i den her halvdel, så vores udtryk giver faktisk 0. Det vil sige, at der er ikke nogen lineare kombinationer for den her repræsentation, og det betyder også, det kan man også se ved udregning, hvis man ser på, hvor mange gange den her irreducible repræsentation optræder i den reducible repræsentation. Så jeg sagde, at den her den var udartet. Det betyder også, at når vi leder efter lineare kombinationer for den, så skal vi lede efter et sæt af lineare kombinationer i basis. Og det kan vi så gøre ved at starte med at bruge den her i forhold til så det her vores gamma, og så bruger vi den på SA, så får vi når vi bruger vores projektionsoperator på vores repræsentation her, så får vi tre lineare kombinationer, og de er lineært afhængige, ligesom dem heroppe. Og derfor har vi kun en enkelt lineær kombination her, og vi skulle finde to. Så vi kan udlede en anden ved at optimalisere dem, og det kan dette tilfælde gøres ved at trække en af hver fra hinanden en af gangen. Så det er ret nemt at se hurtigt. Altså. Hvis det er, at vi bare trækker den, vi fik fra at kigge på SB, vi siger den her minus den her, jamen så får vi egentlig bare, at vores basis den bliver en halv S B minus SC. Men vi skulle lige huske,
at vores samlede basis for vores E-gruppe, eller for den her irreducible repræsentation, men der skal vi også kombinere den med den her. Så det skriver vi også op. Og det er altså vores samlede base, det her.